Det her, det er Frede. Og Frede, han er 6 år og spiller sindssygt højt niveau i Fortnite. I dag, der skal vi altså tage nogle duo sammen med Frede og se, om vi kan få et win ind i Fortnite. Hvis I gerne vil have, at vi skal spille med Frede på 6 år endnu en gang, så smid altså lige et kæmpe stort fedt like og skriv ned i kommentarfeltet, at vi skal gøre det. Inden vi også lige starter, så vil jeg lige sige, at hvis man gerne vil støtte mig rigtig meget, og man selv spiller Fortnite, så kan man altså lige hoppe ind i itemshoppen og skrive Judex som supporter creator kode. Det er super nemt at gøre. Man skal bare trykke på itemshoppen, gå ned i højre hjørne, hvor der står supporter creator, og så skriver man Judex og trykker search, og når det her flueben det er der, så man gjort det. Det ville være mega fedt, hvis I havde lyst til det, og lad os så komme i gang med den her video sammen med Frede. Og hold da op, du er level 132. Ja, jeg har spillet lang tid. Ja, hvor gammel var det, du var? Jeg er lige blevet 6 år. Og du er bare mega god til Fortnite? Mhm. Jamen så er det jo dig, der lige carrier mig her. Lige må være den bedste. Tror jeg ikke, jeg kan. Jo, selvfølgelig da. Nej. Det tror jeg. Jeg tror på dig, Frede. Det tror jeg. Okay. Frede, til dem på min kanal, der sådan ikke lige ved, hvem du er, kan du fortælle hurtigt, hvem du er? Jeg er Frede. Du hedder Frede, og du har også en YouTube-kanal, ikke også? Ja. Og der lægger du Fortnite-video op? Ja. Ja. Prøv lige at se her, og se, hvor hurtigt jeg kan se det. Hvor hurtigt du kan se. Wow. Okay, jeg kigger. Wow. Åh. Okay, du klikker hurtigt jo. Det går mega hurtigt. Frede, jeg tænker, du bestemmer bare, hvad vi gør. Du Vi lander her. Ja, vi lander der. Okay, det bliver spændende det her. Uha. Jeg har set en af dine videoer, hvor du fandt to mythic chests det samme sted. Ja. Hey, du følger med på YouTube. Det er fedt. Jeg har også fulgt lidt med på din kanal her på det sidste. Det er nice. Tak. Okay, så planen er at gå efter noget mythic eller et eller andet. Ja. Ja. Vil du have er du god? Ja, vi kan også, hvis vi begge to finder en, det kan være ret godt. Er du god til det nye lyn der? Ja. Ja, fedt. Så skal du skal bare have sådan en lyn der. Ja. Så kører vi. Lige hvor her, hvor den gule chest er. Ja, jeg lander lige her i midten, du. Sådan nej. Der. Nej. Oh, du fik ham. Nej. Du fik gun. Okay, det er ikke så godt. Du er her. Jeg gør sådan her. Se her. Sådan der. Ja. Okay, så lister vi os lige ovenpå her. Okay, der er en lige herinde et sted. Okay, jeg har fået en der. Der er noget hernede måske. Jeg tager lige hans ting, så jeg kan bygge. Ja. Jeg tror, jeg så ham. Jeg har noget til dig. Er der ham? Nej. Okay, han er her. Jeg fik ham! Prøv at se mit liv! Wow! Var det et liv? Nej, det var to liv. Det var virkelig tæt på. Okay, er du klar? Vil du gøre det? Eller skal jeg gøre det? Okay, vi gør det samtidig. Jeg kan stå her og danse. 3, 2, 1, nu! Ja! Yeah! Okay. Det var stort, jeg kan se dem herfra. Og det kan se mig. Okay, det kan godt se mig. Du skal næsten se noget smart. Er du klar til et sejt trick her? Ja. Se, nu gør jeg sådan her, ikke? Så har jeg sat sådan en væg her. Så skal vi lige nakke alle de der hunde der. Så skal du lige se noget sejt. Okay. Det er sådan en smart trick, man kan lave. Hvor blev resten af hunden af? Og de kommer der. De laver også rigtig mange skud. Nu er det bustet. Prøv at se. Så er den bare inde i væggene der. Den kan ikke engang bevæge sig. Nej, den kan ikke bevæge sig. Er det ikke smart? Så kan man bare skyde jo, den der. Men den kan bare skyde om i hovedet. Ja, det er mega smart. Han er død, han kan ikke engang røre sig. Han er død. Sådan. Og så skudder man lige lige ud af. Du var da hurtigt til at edit der. Ja. Okay, skal vi lige prøve? Prøv at gøre sådan her. Så bare sådan virkelig hurtigt. Alt muligt sejt. Så skal du lige... så viser vi lige skills her. Okay! Hold da op! Okay, det er så ret vildt det der. Okay. Du er næsten hurtigere end mig. Eller du er hurtigere. Du er hurtigere end mig. Hvordan skal vi? Jamen, okay. Frede, jeg tænker, at du bestemmer. Derovre. Ja, der er nogen deroppe. Op på bakken, der løb en. Så du det? Nej. Okay, der løber en. Han løb over til den der bygning derovre. Nu skyder de også. Okay. Så. De fighter. Ja. Men der, hvis du har en checkway, så brug dem. Ja. Jamen, jeg er på vej. Du kan bare lige flytte over. Lige at holde øje, hvor de er henne. Så er jeg med her. Han er lige her. En død. Og der er to andre herinde. Crap. Ja. Og jeg har en mere her. Han er også død. Men der er to mere derinde. Du har nogen derovre. Der kommer endnu flere, så er til. Okay, fedt. Det var 63 meter. Ja, nice. Jeg marker ham lige. Heroppe bag dig. Der kommer en bag dig. Jeg så ham. Pas på.
Og han døde der. Der er altså to mere herinde, tror jeg. Jeg kan se nogle fodspor. Sådan nogle... Ja. Godt, du kan se det. Hvad for noget? Godt, du kan se det. Ja. De ja, jeg kan godt se to fodspor. Ja. Hvor er de der fodspor? Åh, det står lige der. De er lige herinde. Oh, nu er de bag mig. Ja, de er lige under os. Et eller andet sted. Okay, jeg har fundet dem, tror jeg. En død. Og sådan der. Jeg fik den. Uha. Alright. Nice. Hvor længe er det egentlig, du har spillet Fortnite? Et par måneder med byg. Et par måneder med byg? Okay, så det er... Det er faktisk ikke så lang tid. Åh, okay. Hold da op. Ja, den tager vi. Det kan være, vi lige skulle se, om vi kunne finde nogen. Hvor gemmer folk så henne? Du må sige til, hvis du ser nogen. Jeg har fundet en! Nej! Ej, det var bare for sjov. Ej, det er godt, man ikke kan skyde hinanden, tænker jeg. Jeg har fundet en! Åh, oh, har du? Ej! Nej. Åh, oh, der løber en der! Okay, det er det rigtigt den her gang. Der løber en dernede. Skal vi tage... vi kan tage den der. Ja, lige præcis. Ej, jeg flyver bare ned på hans hoved. Vi flyver bare ned på hans hoved. Ja. Jeg tager højre. Ja, jeg løber herhen. Og han er lige her. Jeg tager til. Ja. Der er faktisk to. Er der to? Har du dem? Og du fik den ene. Nice. Og du får den anden. Han er et liv. Okay. Gud, sniper. Ej, der er også en sniper her. Okay, du fik lige... det var sindssygt godt lavet, det der. Okay, det er fedt, det her. Nu er vi... Åh, oh. Der er nogen lige her. Åh, nej. En headshot snipet. Jeg kunne... Der er en op på taget lige ved siden af dig. Der er en lige ved mig. Oh, nice. Der er en lige her ved mig. Ja. Den ser sej ud, når den er her. Han er ret god, ham her. Åh, nej. Pas på. Nu er han 83 blå. Ja, ser det. Han finisher. Ja. På en eller anden måde skal du prøve at headshot ham. Ja, jeg prøver. Så dør han. Hvorfor kan jeg ikke? Det er en god sniper, det er en god idé. Wow. Han får ikke i tårnen. Ja, han er ret god, ham her. Okay. Er du klar til at se noget sejt? What? Oh. Okay. Oh. Okay, han er lidt god, ham her. Jeg tror, vi bliver skudt ned, gør vi ikke det? Det er ikke så godt, det her. Prøv lige at væk bagefter, men vi vil det er en god idé. Går han efter nogle andre? Ja, så hvor er det, det er henne? Det ligger lige der, hvor du får næste skud. Det ligger der, ja, jeg kommer. Okay. Jeg prøver lige at komme væk, tror jeg. Han var altså ret god, ham der. Han var meget god. Ja. Og når jeg ikke står med. Jeg tror næste game, når vi har rigtig mange snakkeskud, og jeg kan se en til, så tror jeg bare, at jeg ender og skubber ud. Ud over himlen. Og det er ham? Så. Her vil jeg gerne væk fra. Så. Nej, det var tæt på. Ej, hvor ærgerligt. Der var en lige der. Ja. Men det var vildt gode, dem der. Skal vi hoppe ind i et nyt game? Ja. Ja, vi prøver igen. Hvor mange år bliver jeg næste år? Du bliver 7 år. Ja. Enten 7 år, eller så er det 28. Nej. Ej, du...
Er du ikke... Du er da 27 nu, er du ikke? Er du ikke 27 år? Jeg er kun 6 år. Nå, ah, okay. Jeg er lige blevet. Ja, du er lige blevet 6 år. Det er rigtigt. Hvornår var det, du havde fødselsdag? Det er... 31. marts. Okay, så det er 4 dage siden. Tillykke, tillykke. Havde du en god fødselsdag? Ja. Fedt. Du kan lige lande med mig, der er rigtig mange. Ja, der er virkelig mange. Ja, kan du se... du kan se dem. 61. Godt lavet, godt lavet. En op. Jeg fik ham. Jeg kom til at stjæle et kill, det må du undskylde. Der er en inde ved mig, hvis det er. Skud ham i hovedet. Ja. Han havde ingen chance for at flygte. Og en død her også. Ja. Er det dig, der kører bil? Nej, det er en random. Okay, det er en random. Har du ham? Jeg rullede lige på hans bil. Oj. 200. Hvad? Hold da op, okay. Du får da mega mange kills lige nu. Hvad sker der herovre? Skal jeg lige komme over? Jeg har skal noget til dig. Skal lave en challenge, hvor vi skal bare tage de andre, når de er nok. Så skal vi bare tage dem med. Har du samlet ham op? Ej! Man kan ikke bare samle mennesker op. Jo, det væk, man kan. Væk med ham. Skal vi danse lige på ham? Så. Så samler vi ham bare op. Og tror du ikke, han har en teammate eller noget? Jo, vi går bare med ham. Ja, vi går med ham. Og du skal tage dem her. Du går med ham. Jeg tager ham. Okay, sådan der. Der. Sådan. Fordi han er nemlig fjollet. Ja, han er meget fjollet. Vi skal finde hans teammate, så vi kan sådan drille dem. Er du ikke med i Ultra Gaming? Jo, jeg er med nogle gange. Han er her! Haha, han ramte garden. Og du fik ham. Jo, jeg har været med i Ultra Gaming et par gange. Jeg har set dig før, ikke? Ja, fedt. Ej, man laver altid nogle sjove videoer med dem. Det er der musikket, hvor du var 2 gange sværere. Ja, yeah, med det der fitness noget. Ej, puha. Det var ikke... det var lidt hårdt. Det var ikke... Ja. Ja. Den har jeg også set. Ja, den var også sjov. Jeg spiller også Minecraft. Gør du det? Der er nogen her. Minecraft er altså også et sjovt spil. Ja, der skal altid nogle sjove ting. Jeg ved ikke lige, hvor de var hen. Jeg så footsteps et eller andet sted. Skal vi prøve at gå op på taget her, hvis vi lige gør sådan her? Det kan være, det er lige heroppe. Oh. Ja. Han står lige her. Han hopper ned her. Ja. Han kører Grafer. Ja, han er på vej væk, tror jeg. Ved du, hvor han er? Nej. De løber derover. En ramte... jeg blev snipet. Nej. Jeg ved ikke, hvor jeg blev snipet fra. Jeg tror, han er... Ja, lige oppe på taget der. Ja. Se ham. Ej, jeg blev helt snipet. Ej, det er ikke godt, det her. Han er altså ret god. Pas på. Oj! Okay. Nej, det er tæt på. Ej, det var altså godt snipe. Ej, det er godt nok ærgerligt. Det var tæt på. Sindssygt nok, du fik et snipe på. Skal vi spille videre, eller bare noget andet? Jeg tænker bare, at vi går videre. Jeg tænker, jeg du er den næsten sjoveste. Jeg tror, du bliver 23 næste år. At jeg bliver det? Ej, det er tæt på. Jeg bliver 25. Ja. Okay, hvad gør vi her? Har vi en plan? Sjovs eller der? Ja. Skal vi tage dernede måske? Fordi jeg tror, der er mange, der lander i Søvs. Jeg har et godt markedssted. Ja. Der. Det er faktisk et godt sted, ja. Og så får vi et win med 50 kills. Nej. Jo, det kan vi godt. Jeg har 49. Nej, du får 50 kills. Jeg skal bare slappe af. Jeg sætter mig bare her i en bygning. Nej. Jo, så tager du det hele. Hvis du bliver nok, så tager jeg bare med. Ja. Så tager jeg det med på eventyr. Ja. Nå ja, du kan bære mig rundt jo. Ej, det synes jeg, du skal gøre. Ej, nu blev du spottet på overvågningen her jo. Men heldigvis så det ikke, at jeg er her. Det er nærmest ikke mit navn. Dit navn? Det er ikke mit navn. Det er rigtigt. Okay, jeg råber lige til overvågningen, at du hedder Frede. Nej, det gør du ikke. Nej, det må jeg ikke. For så ved de, at du hedder Frede, så jeg må ikke sige, at du hedder Frede nogen steder. Selvom jeg lige sagt dit navn 3 gange. Du hører dig lige meget ved. Tror du, de kan det? Ja, de kender alt. Ja. Der er ikke fjern, man hører, hvad du siger. Hvad? Er der kamera her? Ja, den kunne ikke se mig. Hej, der er ikke nogen her, der hedder Frede. Det er der altså ikke. Sådan, tror du. Nu har jeg sagt til den, at der... Og så skød du den bare. Ja. Ja. Øj, du har også den dans. Fedt. Yeah. Det er en sej dans. Det er en sej, rigtig sej dans. Kom. Kig lige her. Ja, jeg kigger. Ej! Okay, hvad var der? Så finder jeg lige noget her.
Er du klar? Ja, jeg er klar. Ved du, hvem Mr. Beast er? Ja. Nu er jeg ham. Okay, jeg kan det her. Ved du, hvad det her er? Er du klar? Det er bare dab, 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 dab. Ja, dab, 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 dab. Simpelthen. Okay, der er altså nogen, der fejler lige her. Er du klar? Vil ikke skærke forover, så er du ikke Mr. Forst. Jeg venter bare. Jo, du må gerne hoppe forrest. Jeg kan se en. Ja. Pas på, de er ret gode. Hvordan når du det? En ramt for 50 der. De sidder to derop. Oh, godt ramt. To. 200. Ja, nice. Godt lavet, godt lavet. Der er nogen rigtig højt oppe. Har du styr på det? Kronen. Nice. Hernede. Ja, jeg er her nu. To. Oj, hold da op. Der kommer flere, tror jeg. En død deroppe. Der løber en her. Prøv at se, om du kan snipe ham. Ej, tæt på. Oh. Jeg prøver lige at skyde her. Du er meget tæt på ham. Ja, men det er virkelig også langt væk. Tror du, han har en sniper selv? Nej, det ser ikke sådan ud. Skal vi prøve at gå tættere på ham? Ej, tæt på. Jeg prøver at gå lidt tættere på. Oh. Jamen, han kommer her. Der er en tæt på os. Dernede. Og pas på, der er også nogen deroppe, tror jeg. Det er der. Ej, jeg blev snipet deroppe fra. Det er bare typisk. Okay, hvis du kunne få dem der. Hov. Der kommer også ø nu. Den skal vi ikke over til. Den er tæt på stormen. Ja. Men pas på dem med snipersne deroppe. Åh, Richard sniper. Jeg bliver sikker sniper. Jamen, der er en sigte efter mig nu. Er du okay? Åh, du blev ikke ramt, vel? Ja, jeg er ikke ramt. Jeg tænker, jeg prøver at skyde ham ned. Det kan være ret fedt. Kommer toget. Ja, nu kommer toget. Det skal vi ikke hoppe på. Det vil være dumt. Jeg har ikke kørekort. Bare for at bruge, så har jeg ikke kørekort. Jeg kører bare på skinnerne. Ja, ja, så må man gerne. Man må gerne bare køre på skinnerne, jo. Okay, de skyder der. Ja, bare videre den her vej. Ind i den næste zone. Det tror jeg er en god idé. Der er altså 8 tilbage. Der er nogen der. Og prøv at sige, at jeg bare her i byen. Ja. Bare ud nu. Ja. Ej, jeg blev snipet. Det er ikke godt, det her. Pas på, pas på. Ja, de er ret gode, dem her. Kan du heal? Han er healing til os begge. Det er 16. Godt lavet, godt lavet. Pas på ham den anden der. En arm for 18. Kan du komme her tilbage, tror du? Nej. Jeg er bare en. Ja, jeg ved det, jeg ved det. Jeg står lige her. Ja. Jeg har næsten ikke nogen match. Sådan der. Har du styr på det dernede? Pas på, at det er en bot, det der. Nej. Nej. Hvad? Ingen spørgsmål. Nej, jeg tror ikke, jeg overlever det her. Måske. Jeg tror, den er svær. Du kan godt. Prøv den med, kid. Jeg er i gang. Perfect timing. Jeg bruger lige en til her. Det er godt, hvis du bliver et liv. Ja, jeg bruger bare lige en til her. Jeg tror ikke, de stadig ved, at jeg er her. Det ved de godt. Ja. Nej, du er så langt. Ja, du jeg tror bare, den er svær. Du lægger på mig. Nej, det var tæt på. Den ene, han var meget low.
Ja. Det var simpelthen de games, som vi fik taget med fred. Og hvis I gerne vil se os gøre det her endnu en gang, så må I gerne smide et kæmpe stort fedt like på den her video og skrive ned i kommentarfeltet, at vi skal spille noget mere med fred. Han er mega sjov at spille med, så det håber jeg altså også, at I synes, altså at det er sjovt at se. Det håber jeg i hvert fald, at I gør. Men ja, tak for at se med, og husk at smide et like, og vi ses i næste video. Hej!